Hej, her kommer lige en update fra os. Sidste fredag, der blev det firma, jeg har arbejdet for i 16 år, lukket. Man kan sige, det var et uventet svar på bøn. Vi har søgt Gud for, at jeg ikke skulle arbejde der mere, men blive stillet fri til at arbejde fuldtid med de internationale. Og så kan man sige, det var det, der skete. Ikke lige på den måde, som vi har regnet med. Så det er lidt der, hvor vi er nu. Jeg startede med at være deltid, så blev jeg fuldtid. Så har vi de senere år gået fra fuldtid til mindre tid. Så jeg havde 2 dage til sidst. Så det er de 2 dage, vi skal have fundet andre former for finansiering. Og det er det, som vi søger nu. Indtil videre har vi kun mødt støtte fra de folk, vi har snakket med, at det er en god idé at følge det Gud, han beder os om. Når vi er i bøn og tilbedelse til Gud, så er det rigtig let. Det bliver meget sværere, når vi prøver at regne ud, hvordan det hele skal komme til at gå. Så det må jeg gerne bede for. Og hvis skulle I have nogen, som I kunne tænke, hey, de mennesker, de kunne være interessant, det kunne være nogen, der godt kunne tænke sig at støtte det, vi gør, så giv dem endelig vores information, eller få os til at skrive til dem. Det vil også være en måde at komme i kontakt med nogle flere mennesker, der eventuelt kunne støtte os på. Noget, som du vil sige? Nej. Okay. Så tak for jeres støtte og jeres opmuntring. Det er vi super glade for. Og må Gud velsigne jer. Vi ses.